Sidste forår afholdt Søværnet en stor øvelse, der hed Sobe Royal, i farvandet i Kattegat ud for Frederikshavn. Formålet med øvelsen var at træne besætninger i at hjælpe, hvis en ubåd skulle havarere på havets bund. Vi skal altså se på det beredskab, der står klar, hvis det går galt for en ubådsbesætning. Jeg havde de store held og den store fornøjelse at være med på en lille redningsaktion med den engelske mini-redningsubåd LR5. Vi er nu ombord på Havkatten, og vi er på vej ud i Kattegat. Vi er på vej derud, hvor de her ubåde de ligger på bunden af Kattegat. De ligger jo og leger, de er forulykkede. Det er selvfølgelig svært at komme tæt på med et kamera, men i dag kommer vi måske tættere på, end vi har været før. Fotograf og jeg skal med det britiske ubådsbærgningsfartøj LR5, og vi skal helt ned til en ubåd. Vi er nu kommet ombord på skibet Geofjord, og det er altså herfra, at englænderne træner med deres redningsudstyr. Vi skal om lidt ud og sejle med den, der hedder LR5, men inden da skal jeg lige vise noget af det andet redningsudstyr, de har. Sådan nogle beholdere som dem her, eller cylinder, det er det, man kalder for podposters. Dem kan man simpelthen montere på Scorpia, som jeg viste om et øjeblik. Så kan man dykke ned til ubåden, som er i knibe, og så kan man sænke dem ned igennem lugen. Og som sagt, så kan der være alt lige fra aviser til ekstra luft i sådan en beholder. Ja, det her, det er så Scorpio. Det er den ubemandede ubåd, kan man godt sige, som man kan sejle ned. Det er også her så værktøj, som man kan fjerne ting og sager eller klippe noget over. Og det er så herover i den her, at man kan sætte de her podposters, hvor man altså kan sende forsyninger ned til ubådsbesætningen. Den er udstyret med kamera, så føreren heroppe på dækket, det ser vi om lidt, at han kan styre armen herover. Udover det, så sidder der en form for Geiger-tæller, og den kan altså ligesom monitere for, om der skulle være et radioaktivt udslip i vandet, som der eksempelvis var tale om, der måske var, da kurs gik ned. Det er i containeren her, at man styrer Scorpion. Herinde er det simpelthen et form for kontrolcenter. Kom med indenfor. Armen, vi lige så, der bevægede sig, den bliver styret af manden, der står her. Og for at kan se, hvad der foregår, så sidder der en anden mand, det man kalder for en monitor. Han sidder og kigger på kameraet, hvad man skal, og simpelthen styrer det hele. Hernede fra kan man også se, hvad dybden er, hvor langt man er kommet ned med Scorpion. Og det er også herfra, at man kan udløse, eksempelvis hvis man skulle sende sådan en lille cylinderformet container ned, der indeholder et eller andet, som man skal bruge i en strandet ubåd. Når jeg nu siger, at den britiske flåde har LR5 til at bruge i forbindelse med ubådsbjærgninger, så er det ikke helt rigtigt. Det er nemlig sådan, at LR5 er ejet af et britisk privat firma, der hedder Rumik, og de har så lavet en kontrakt med den britiske flåde. Udover at LR5 egentlig ikke er særlig stor, så er alt bygget op på containersystemer. Det er nemlig sådan, at man i Storbritannien ikke har et moderskib, hvor man kan have alt udstyret og LR5 på. Til gengæld så er det bygget op i moduler, altså i container, så man kan leje stort set et hvilket som helst skib i hele verden, og så kan man flyve systemet ud og montere det. Det gør, at det er meget fleksibelt og meget hurtigere at få frem. Og her er den så, det handler om, LR5, den britiske båd. Hvis vi tager en lille tur rundt omkring den, så kan I se, at her foran, herinde bag glaskuppen, der sidder det, som briterne kalder for piloten. Han sidder altså herinde og kan styre den, både ved hjælp af et visuelt udsyn, men så er der også en lang række kameraer på. Det er sådan, at på LR5, der er der 3 besætningsmedlemmer. Der er en pilot, og så er der en anden pilot, ligesom man kender det fra flyvere. Anden piloten, han har så mulighed for, hvis man kigger op på toppen heroppe, der er også en luge op. Der kan han altså stå og se, mens man kommer ned, og han har mulighed for at hjælpe med monitorering på videokameraerne. Det sidste besætningsmedlem, han sidder om i redningsdelen af den. Det er sådan, I skal forestille, at ubåden her er delt i 2 halvdele, og det kan man faktisk se her. Foran, hvor cockpittet altså er, hvor vi har piloterne, der kan man lukke en luge til, fordi så behøver de ikke at blive sat under pres, under tryk, hvis der er behov for det, for de mennesker, man skal redde ud. Det behøver man kun at gøre i den bagerste del af båden. I tankene, der ligger her, er der henholdsvis ilt, og der er vand og meget andet. Det er sådan, at man faktisk kan være nede med LR5 her i 96 timer. Det er 4 døgn, kan den altså holde sig selvforsynende. Og det er så hernede, vi skal ned og kigge, når vi taler om, hvad det er, LR5 kan. Det er nemlig hernede, at man suger sig fast, havde jeg sagt, på den ubåd, man var nede på. Vi skal ned på springeren om et øjeblik, og det er altså den her manchet,
den her hyse, der går ned og suger sig fast lige oven på låget af ubåden dernede, nødlugen der er. Og så tømmer man for vand, og så skulle vi kunne kravle stille og roligt ned på springeren. Når først vi alle sammen er kravlet ind i LR5 her, og alle lugerne er lukket, så sker det, at man med kranen her, den her kæmpe kran, den sender man, så båden løfter den ud i vandet herude, og så springer der en dykker i, og han svømmer så ned, og så løsner han stroppene der omkring båden her. Og når den er fri, ja, så kan vi dykke ned. Så lykkes det. Så er vi inde i LR5, den britiske bjærgningsubåd. Men der er ikke meget plads herinde, og man skal forestille sig, at i det rum, vi sidder i nu, skal der være plads til 16 nødstedte ubådsfolk. Så der bliver crowded. Thank you. Yeah. Sådan ser det ud, når man skal bytte pladser her i bussen. It's very cozy. Hey, thank you very much. Welcome to LR5. I'm Buck, your rescue chamber operator. And in the front today we have Nick, who's going to be piloting. Sorry? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nick's going to be the pilot for this trip, and the second pilot, who is our senior pilot, is Tom. Okay, and like I said, I'll be your rescue chamber operator. If we have any problems and we lose the atmosphere inside here, if you look up behind you, there's an air regulator. There'll be a few different noises when we're going along, hydraulic thrusters and air, and it's all very normal, nothing to worry about. Everybody happy? Yep. And no running in the aisles, please. Okay, thank you. Okay, they're just about to start lifting us up, so you might feel a bit of a jolt. There we go. Nu er vi nede på cirka 35 meter vand, og piloterne herude på LR5 har fundet den danske ubåd Springeren. Det, der skal ske nu, det er, at vi sejler langs med ubåden. Det kan man selvfølgelig ikke se, når man er hernede. Vi sejler altså langs med Springeren, og når vi så har fundet det, man kalder for hatchen, det er der, hvor vi skal ned igennem lugen, ja, så kobler vi os på, og om lidt er vi forhåbentlig nede i Springeren. Det, der sker lige nu her ombord i LR5, det er, at vi har nu koblet os på Springeren nede på små 40 meter vand. Og nu er vi simpelthen ved at tømme skørtet, som det hedder. Der vi har suget os fast, ligesom en sugemælde nærmest. Det er vi simpelthen ved at tømme for tryk nu, så lidt så kan vi simpelthen gå ombord i Springeren. Yeah, Roger. If you're happy, you are clear to open number 1 hatch. Roger, ready to open hatch 1. Dogs are coming off. Roger. Dogs are off. Roger, dogs. Hatch 1 open. Roger, hatch 1. Position is good. Roger, position. Seal is good. Roger, seal. Så er Bob vores redningsmand, kan man kalde det. Ham, der har ansvaret for os crew, eller os, der sidder med herom bag. Han er gået ned. Han står simpelthen nu på toppen af Springeren, nede på 40 meter vand. Okay, but you're happy for us to open their upper hatch? Yeah, affirmative, happy. Camera is disconnected. Roger. Så fjerner vi det kamera, som har gjort, at piloten på LR5 her har været i stand til at se, at nu var vi lige nøjagtigt, hvor vi skulle være på Springeren. Nice and gentle. Så sker det. Så åbnes lugen ned til Springeren. Når så åbner nedefra. Om et øjeblik, så tror jeg, vi kan sige goddag til vores danske ubådsbesætning. How are you, okay? Good. Ja, så har jeg altså fået fornøjelsen Mind your head. af at kravle ned til den danske ubådsbesætning hernede på Springeren. Og jeg skal sige, at jeg er glad for, at jeg ikke skal transporteres op med en brækket ryg, fordi så meget plads er der heller ikke. Og så gælder det lige om at finde et sted at stå. Det var det der. Rammer jeg noget lige om det går her? Rammer jeg? Goddag, goddag.
en utrolig oplevelse at komme herned, det må jeg sige. Det var måden, vi kommer ned på, helt utroligt. Og vi går frem 40. Så er vi kommet tilbage til overfladen efter at være nede ved springeren på cirka 40 meter vand. Hvis nu der har været et uheld, og man har været nødt til at evakuere nogle folk, så kan man sætte LR5 her under tryk, så man undgår dykkersyge. Og når man så kommer op, så kan man her, hvor jeg kravler ud nu, koble den til en dekomprimeringstank, og derfra kan man så få folk over til en mere permanent løsning, få dem over til permanente dykkertanke. Men det var en kæmpe oplevelse, det må jeg sige. Den britiske redningsubåd LR5 var utrolig hurtig under den her øvelse. Fra den blev sat i vandet til den havde lokaliseret og fundet springeren, gik det faktisk kun 17 minutter.